er du, Snøvel? Kom, kom, lille putte, kom ned og se på vidunderet. Det er dig, der kommer herop. Nej, du misforstår mig. Det er dig, der kommer herned. Med det samme! Hvad siger du så? Hvad jeg siger? Jeg siger, det er mig, der har vundet den. Ja, det er det der lille putte. Derfor skal du også have en tur på den. En tur, er ikke tale om. Den skal byttes til noget fornuftigt. Når skatten det. Jamen, så skal det her blad også uddeles gratis i hele kvarteret. Nu skal du se. Kan du se, hvor det ligner dig? Det. Går du hellere til at bide, lille putte, op i sofaen med dig, ikke? Kom så der. Hvor hurtigt kan sådan en køre? Det vil vise sig. Er du der? Hva? Nej, vel vidt. Nu? Ja. Nej, er du kommet? Hjælp, jeg vil! Det går vel nok godt, hva? Stop! Nej, jeg vil! Så lov til at beholde skuteren. Nej, aldrig lille. Jeg vil. Nå, det vil du. Ja. Og glem så ikke, vi skal have det kongelige teater i aften. Nej, selvfølgelig. Hvad skal vi se? Trold kan tæmmes. Oh!